knægt. Jeg hedder også Madsen. Så står Madsen der. Jeg er knips. Ej, nej. Ja, der er der lige... Der er lidt i den klokke. Bare sådan nogle stykker i sådan en. Man lige ved at falde i alt det her grej, fordi man er så overivrig. Du siger bare til, at vi skal sætte seletøj på dig, så ikke du løber ud i år. Det er vildt, at det er over ved murerne nu. Ja. Du kan altså godt lige halvere afstanden en gang. Og så lidt af skyerne væk, så du får lidt lys.